Hej, Greenline. Jeg vil så lige vise min præmie, jeg vandt i den her fine konkurrence, jeg havde. GP Safeguard AF 2,1. Den skulle så bruges til at få teenagerne sikkert ind her om aftenen, når de kommer ned ad den her mørke kælder. Indgang her. Kom se. Døren. Der er mørkt her om aftenen. Så jeg har valgt at placere den der lille fine lampe i hjørnet der. Beslagene passede ikke rigtigt, men der er nogle fine huller bagved, så dem har jeg sat nogle strips i. Jeg kan lige se monteringen på den anden side. Vi går lige på den anden side igen. Simpel og nem montering. Så jeg kan lige prøve at skyde en video, når det er blevet aften, så jeg kan se resultatet, fordi det er super godt. Så er det blevet aften, og kældertrappen er mørk. Vi kan se, der er solcellelamperne i haven lyser, men nu skal vi lige teste den her lampe her. Jeg prøver at gå stille og roligt frem. Jeg kan godt lide den måde, den tænder sådan stille og roligt op. Nu kan vi se, nu er der god lys hernede. Og man kan se at komme ind. God knald på. Jeg kan lige gå tilbage. Se den fade ud, hvis vi lige står stille. Så er der mørkt igen. Vi giver den en chance til at bevæge os frem mod trappen. Og der er igen låst op her, eller lyst op, vil jeg sige. Så super lampe. Tak for det.